Hej. Jeg skal vise jer lidt garderobe her fra Aquador Natural Beauty Contest 2009. Hvis vi lige kan trække nogle ting frem her, så er det faktisk noget rigtig umiddelbart ligner det sådan noget, man har på, hvis man bor i Las Vegas. Men den er ret fantastisk. Den har en fed nedringning her, og den sidder bare stjernegodt. Den er fra en butik, der hedder Apartment No. 7 inde i Fjolstræde. Jeg burde egentlig ikke sige det, fordi det er sådan et sted, hvor man gerne vil holde lidt hemmeligt, hvis man gerne vil købe en masse tøj selv. Men nu siger jeg det, fordi det er en fed butik. Hvad kan vi vise mere? Den her har en sjov historie. Den her er fra et firma, der hedder Quishi. Og det er altså et ret lækkert koncept. De kører næsten alle kopperbukser, alle jeans, 100% økologisk bomuld. Og som alle ved efterhånden, så står produktionen af bomuld jo for 25% af verdens CO2-udslip. Og det er ulækkert. Så derfor så støtter vi altså rigtig godt op om firmaer, som kører økologisk bomuld. Lige den her jakke, den er lavet af gamle sodavandsdåser. Ja, det er rigtigt. Det var det, jeg sagde. Gamle sodavandsdåser, det er helt ufatteligt, at man kan lave sådan en flot jakke. Men det kan man. Quishi, det holder. Så har vi noget Karen Millen. Det, der er fedt ved Karen Millen, det er, hvis man har lidt til gården og lidt til gaden. Og det har jeg. Jeg har ikke en lang ryg, som det hedder. Jeg har noget booty. Og hvis man så også ikke lige har fået trænet lately, så er det godt med noget stretch stof, hvor man sådan lige kan samle det hele. Og der er faktisk en rigtig sød kjole her, hvor er der noget stretch i. Og det er det også i denne her. Og det holder også godt. Fedtdepoterne inde. Og den her, den er ret fantastisk. Den skal jeg på i morgen i et fotoshoot, som vi skal lave nede på Strøget, for det skal være løgn. Jeg skal stå inde i et butiksvindue og spille mannequin. Så den snupper